Hej så, og velkommen til denne video. I dag der handler denne video om sækbold. Så, hvor skal vi hen? Legepladsen. Okay. Er du med på? Ja, ja. Må jeg godt lige prøve? Må jeg lige prøve? Du må se. Må jeg lige prøve? Det er sgu sjovt. Ja, men det kræver lige Jeg prøver øvelse. alene. Nej, mig først. Victor, du har ikke prøvet. Så skal det skulle prøve så se. Men du skal... Ej, det skal sækbold lige prøve. Nej, helvede. Vent, du går. Det skulle da ikke glat. Kom, det er den her. Du skal ikke gå ind foran. Du kan ikke gå med fod over. Valle, må jeg prøve noget? Valle, må jeg gå prøve noget? Ej, Valle, må jeg prøve. Okay, jeg skal først lige have gjort det rent. Det var godt, det er noget hjælp, man skal. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Hej hej. Alma, du drejer den vej, hvor jeg ikke er.